er på, når man laver en film, så er det på den her ledskærne, ikke også? Nu optager den, det kan I se, fordi at der er en rød en her, hvor den står og tæller. Så nu kan vi se, ja, så kan jeg sige, hvad hedder du, hvor gammel er du, hvor bor du? Ikke også? Og så videre, og så videre, ikke også? Men hvorfor skal man holde den på den her? Og så, det synes jeg er smart. Fordi den her led, der får du sådan en åndssvagt format, som du ikke kan bruge nogen steder. Det her, det er YouTube. Ikke? Eller generelt videoformat, er det ikke?